Valget var jo faktisk mellem liv eller død for mig på det tidspunkt. I dag, der skal jeg ind til Carsten, som er en af mine rigtig gode venner, der har hjulpet mig igennem hele det her forløb med mit misbrug og ja, til hvor jeg nu er i dag. Så jeg er sindssygt spændt, og jeg glæder mig helt vildt meget til at møde ham. Nu må vi se, om han er hjemme. Hej, din gamle svinger. Hej. Hvad så? Velkommen til. Kæft, det er dejligt at se dig. Ja, Carsten, først vil jeg lige sige tak, fordi du havde lyst til at snakke med mig. Det er jeg sindssygt taknemmelig for. Det er jo noget tid siden, at vi har set hinanden sidst. Ja. Og jeg har jo faktisk tænkt tilbage på den gang, ja, hvor vi egentlig sådan først mødte hinanden. Eller da jeg mødte dig første gang, der var det jo sådan lidt skepsis, ikke? Og jeg var godt nok på dybt vand på det tidspunkt. Mit liv det sejlede fuldstændig. Jeg havde jo egentlig råbt om hjælp på det tidspunkt, da det var, men alligevel så løj jeg stadigvæk omkring mængderne af alkohol, jeg havde indtaget. Og det fik mig egentlig, det har jo sådan fået mig lidt til at tænke sådan, hvad har du egentlig sådan tænkt? Første gang du så mig, hvis du kan huske det. Jo, det kan jeg godt. Jeg kan godt sådan nogenlunde godt sådan huske det. Jeg tror nok, jeg mest af alt tænkte, at det var en ung mand uden jordforbindelse. det tror jeg mest af alt, det var det, jeg tænkte. Ja. Det må du sgu nok sige. Og det, der var allermest synligt, var i hvert fald det kan godt være, at du løg. Men mest af alt, så kunne jeg jo bare se, at du havde det ikke særlig godt. Så det var det, jeg mest af alt kunne se. Ja. Ja, det må også have været meget gennemtrængende, fordi jeg var godt nok også langt ude på det tidspunkt. Ja. Det stod lidt. Valget var jo faktisk mellem liv eller død for mig på det tidspunkt. Det var det. Jeg kan jo tydeligt huske, da jeg så dig første gang. Det var jo, det boblede jo i hele kroppen på mig, fordi at jeg jo vidste, at jeg havde taget et valg om at skulle ændre noget i mit liv. Noget ret voldsomt endda. Og selvom at jeg følte mig klar, så gik jeg jo egentlig stadigvæk og løj omkring med hvor meget og hvor lidt jeg nu end tog og gjorde, ikke også? Og sådan, når jeg sådan selv har, jeg har jo selv et selvbillede af, hvordan jeg har set ud eller ageret eller min adfærd, men også tit tænkt på, fordi nu kender du mig også nu, hvordan jeg er nu, men også sådan, jeg har bare tit tænkt på, hvordan sådan, så du mig egentlig sådan første gang, da vi mødtes. Mest af alt, så tror jeg godt, jeg var klar over, at du havde et eller andet selvbillede, men jeg tror bare også godt, at jeg var klar over, at du ikke var klar over, hvor forkert det var. Ja. For det var virkelig et selvbillede, som var skudt rimelig godt på månen. Ja, det må man sige, ikke? Jo, det er i hvert fald, hvad du ligesom troede omkring dig selv, og hvem du var, og hvordan og hvorledes. Så der var rigtig mange ting i både din attitude, din fremtoning og så videre, som ikke stemte overens med, hvordan du havde det inde i. I hvert fald, hvordan jeg var rimelig godt klar over, hvordan du havde det inde i. Ja. Og hvad du også selv til tider gav udtryk for. Ja. Så stemte de to ting bare ikke overens. Det har jeg faktisk ikke sådan tænkt over, men jeg kan sagtens ikke genkende til, når du siger det, ikke? Fordi jeg har jo også i mange år der jeg i hvert fald gjort, jeg ved ikke, jeg tænker måske også, du selv har prøvet det her med, man får sådan en rolle på lidt skuespil, for ligesom at passe på sig selv, og så, eller det er jo egentlig faktisk ikke at passe på sig selv, men ens afhængighed har ligesom fortalt, vi skal jo nødig snakke om de ting, der er svære, fordi at, så kan afhængigheden jo ikke komme og dulme, eller få lov til det. Den havde jo at være i spotlight, så det giver jo god mening, men som du også selv siger, så nogle gange så krækkelerede det jo også bare for mig, ikke? Der var jo dage, hvor jeg ikke anede, hvor jeg lige pludselig bare havde så ondt indeni, og jeg anede ikke, hvad fanden det var. Jeg vidste bare, at det må have været noget af alt det, jeg har gået, alt det skyld og skam, som jeg, ikke mand,
har gået og pakket væk i stofferne, ikke? Det tænker jeg også måske selv, du kender lidt til, altså det her med at pakke tingene væk på den måde. Helt klart. Altså på det punkt, hvor du og jeg i hvert fald ligner hinanden lidt, det er ved at bruge humor som distance, ikke? Mm. Og det har jeg selv gjort utrolig meget. Altid bare smart i en fart og hurtig og skarp i replikken. Og det var vel også bare det, jeg så hos dig også. Sådan lidt i hvert fald prøve på at stadigvæk bruge din humor på at distancere dig fra virkeligheden. Men virkeligheden, den indhentede der bare mere og mere. Altså, heldigvis da. Fordi den anden måde kan vi jo ikke gå og leve på. Nej, det er jo i hvert fald, eller det var et liv, hvor jeg gerne ville fortælle andre, at jeg havde det godt, selvom. Altså det var ligesom du sagde, var jo en måde at komme væk fra sig selv. Jeg skulle ned og snakke om de dybe ting. Det må hellere være noget lidt overfladisk og et eller andet. Men det er jo helt vildt, hvordan at det er endt derud. Altså, jeg tror jeg havde da aldrig, man skal jo aldrig sige aldrig, men jeg tænker ikke, jeg havde valgt at tage den første, som man siger, hvis jeg i dag havde vidst, hvilke konsekvenser der var. Altså, at det skulle ende ud i, at valget lige pludselig blev enten min familie eller flasken. Altså, at det skulle nå så langt ud, ikke? Og at jeg faktisk til tider valgte flasken frem for familie, ikke? Ja. Det har været hårdt. Jeg har faktisk, når nu min sådan del, og nu bliver det jo sådan også lidt i det dybe her igen, det er jo heldigvis noget, at du også har lært mig, og noget, jeg har øvet mig en del på, netop for ligesom at befri mig selv for at gå og have alle de her følelser af skyld og skam. De dukker stadigvæk op jo. Det er jo heller ikke så mærkeligt, når jeg har gået og haft dårligt selvværd, siden jeg har været helt lille, ikke også? Altså noget, der sådan, jeg tænker på, når du har hjulpet mig. Altså er der sådan, tror du, det har betydet mere for dig, at jeg skulle lykkes, end jeg egentlig sådan selv troede, i hvert fald måske i starten? Om jeg har ambitioner på dine vegne? Ja. Ja, det kan altså sådan forstå mig. Det er det, du spørger om, jo. Ja, det kan man godt sige. Nå, men altså selvfølgelig vil jeg jo gerne have, at dem, som jeg har med at gøre, at de lykkes. Det er jo det, som også er lidt brændstof for mig i et eller andet øje med. Men jeg lærte meget hurtigt, som behandler, at jeg har ikke så stor en aktie i det, som jeg måske troede i starten. Det fandt jeg hurtigt ud af, at det gik ikke i mit erhverv at have det på den måde. Fordi og det giver sig selv, fordi hvis det er min skyld, at du lykkes, så vil det også være min skyld, hvis du ikke lykkes. Ja. Og den vil jeg ikke stå tilbage med. Nej. Det kan så derfor så tænker jeg, at det må vi ligesom overlade til vor herre, lige at sige. Det er op til ham, eller hende, eller hvem det nu er, om det går godt eller skidt og så videre. Det er dig, der laver arbejde, det er ikke mig. Så nej, jeg har ikke de store ambitioner på mine klienter. Jeg ser selvfølgelig, at det er det, jeg arbejder med. Så det er jo fedt at se også, hvor du er nået til i dag, og hvordan du har det i dag, ikke mindst. Ikke så meget, hvor du er nået til det tænker jeg, det er sgu okay. Men jeg vil hellere se, hvordan du har det. Det er det vigtige for mig. Ja. Det er jo også det, der betyder noget. Ja, det er jo det, der er. Ikke? Så jeg ligger ikke hverken og græder salte tårer, hvis det ikke lykkes. Jeg tager det helt stille og roligt, og så kører vi på igen, finder nye veje. Jeg tror, den måde, jeg er blevet mødt, eller jeg ved, den måde, jeg er blevet mødt på, altså det her med, at hvor det ikke var min familie, altså min familie har jo altid været der for mig, det ved du også, at de har altid, trods at jeg har budt dem, de forfærdelige ting, jeg nu har budt dem, men det, at der var nogen ude for min familie, som lige pludselig var der for mig på den måde, som de var, hvor de ikke forlangt noget. Altså det var rigeligt for dem at bare se mig vokse. Eller det er i hvert fald, hvad de har sagt og givet udtryk for, ikke? Og de er jo heller, altså jeg har jo aldrig nogensinde blevet bedt om, at jeg skylder dem noget.
jeg hjælper jo selvfølgelig også dem nu med de ting, de har brug for. Og det er jo også en måde, vi kan hjælpe hinanden på, det her med, at jeg tror jo også for dem, det ved jeg i hvert fald selv, nu har jeg også selv prøvet at hjælpe andre med at blive clean og ædru, at jeg kan jo tydeligt huske, og på allerede det her tidspunkt, Carsten, der kendte du mig jo et halvt års tid, nok lidt mere. Og jeg havde taget et tilbagefald, eller jeg var aktiv igen, og jeg kan tydeligt huske, at jeg vågner op den her morgen. Det er faktisk den morgen, jeg har været clean lige siden, hvor jeg nu så har over 2,5 år clean. Ja, det er fedt. Ja. Men jeg kan tydeligt huske, fordi jeg vågnede op ude på Vordingborgvej i Køge, og der var en dame, der stod og sparkede lidt til mig, og siger, hvad laver du her, kammerat? Og jeg lå ude i et eller andet hæk, ikke? Fordi jeg bare havde sejlet natten forinden, og så åbenbart væltet og faldet i søvn derude. Ja. Og der kan jeg tydeligt huske, at jeg gik ud på vejen og ringede til dig, og jeg sagde til dig, Carsten, den er helt galt. Og det første, du siger til mig, men det vidste jeg sgu da godt. og jeg tænkte bare, hvad fanden mener du? Og så siger jeg, altså, hvordan er... Og så kan jeg huske, du siger, jamen, jeg har jo bare ventet på, at du var klar. Jeg har godt vidst det i lang tid. Jeg har bare ventet på, at du blev klar. Så blev jeg jo, det har jeg faktisk aldrig fået spurgt dig om, men der blev lidt nysgerrig, sådan, da du sådan begynder at vide, at der er noget helt galt her. Var det ikke svært sådan, og så ikke konfrontere en i det? Eller er det bare erfaringerne, der fortæller dig? Nå, selvfølgelig er det erfaringerne også, men det er det her med, at en af de ting, som du også sådan besidder, hvis jeg lige skal beskrive dig efter det her sige, så er det jo også en stærk egenvilje. Du er også sådan lidt typen, det tror jeg også, jeg ville være, hvis jeg var i din alder ung, og når vi er unge og så videre. Hvor gammel er du i dag? Jeg er 27, ja, bliver 28 på lørdag. Så du er 4-25, ikke? Ja. Og når man er 4-25, så er man sådan nærmest udødelig. Ja. Og selvom der står en anden gammel mand foran, så med masser af erfaring, så alligevel tænker jeg, ja, jeg har et tjek for det, jeg ved bedre. I det her tilfælde, så har jeg måske bare godt vidst nogenlunde, at så godt har det nok ikke kørt for dig lige på det tidspunkt. Så ja, en eller anden egenvilje, som også har været lidt styrende, det er ikke, at den har været overdominerende. Du har jo også lyttet til de ting, der ellers har du ikke siddet her i dag. Altså. Nej, det har i hvert fald gjort, hvad jeg kunne jo, for at prøve at få dannet mig et liv, der var værd at leve, og ikke bare var i overlevelse. Men ja, det var virkelig, altså det er sådan, jeg tror aldrig, jeg kommer til at glemme det der med, at du bare siger, ja, det er da godt vidst i lang tid, at jeg tænkte, hvad satan? Har jeg været så dårlig til at lyve eller skjule det? Ja. Men også men det blev også sådan en bekræftelse i, at at du ikke var dømmende på nogen måde over for mig. Altså det tror jeg virkelig havde brug for, at jeg ikke havde, altså netop fordi at jeg har haft så svært med det der, om jeg er god nok, så har det betydet sindssygt meget, at du aldrig har været dømmende over for mig. Men bare taget, altså vi har taget det som det kom, og så har du givet mig nogle redskaber, eller hvad man skal sige, til at prøve at klare de ting igennem, som jeg nu har været igennem, ikke? Og jeg behøvede ikke at dømme dig, det klarer du udmærket selv, jo, så... Ja, jeg var min egen værste fjende. Ja, det var du rimelig dygtig til. Ja, og det er jo egentlig stadigvæk til tider. Jeg har desværre sådan lidt i baghovedet stadigvæk, der fortæller mig, at det også er det, der ligesom gør, at jeg formår at forklare alle de ting, jeg gør, ikke? Problemet er bare lidt, at det kan også gøre, at jeg nogle gange glemmer mig selv. Så det er jo stadigvæk noget, jeg arbejder med, og det er jo, jeg tror, det bliver jo en for evig øvelse at blive, altså det her med at være i bedring, ikke? Det gør det. Det har du jo masser af erfaring med. Masser, så jeg øver mig stadigvæk. Så det er bare noget, det skal vi leve med. Altså, at vi har en side af os, som godt kan række ned på os selv, trods til at vi prøver at gøre det så godt vi nu kan, og så videre.
Det er jo i hvert fald, altså grund til også at tænke på det, du ved jo, jeg har jo også haft, altså i de her 2,5 år, hvor jeg har været clean og lidt til, det er også lige meget. Der har jo været perioder, hvor jeg også har haft det virkelig svært, ikke? For eksempel bare sidst, hvor vi havde en samtale og snakkede sammen. Ja, hvor jeg lige havde mistet min mormor, ikke? Mm. Ja, jeg kunne bare mærke, eller det der med, at jeg lige pludselig, jeg vil lige blive lidt rørt, men... Okay. Men det, at jeg lige pludselig skulle være i det hele, og jeg ikke kunne dulme med alkohol, altså sidst jeg mistede, var min farfar, hvor jeg var hønefuld og skulle bære ham ud i kirken, og jeg sejlede, og det var så pinligt. Så det med, at jeg nu skulle være i det, og jeg ikke kunne dulme på det, og ja, det har været sindssygt hårdt, så det var, altså, og jeg kan tydeligt huske, at jeg begyndte at få sådan lidt alarmerende adfærd, hvis man kan sige det sådan. Og det var jo også derfor, jeg ringede til dig, og du har jo altid du har jo altid været ved min side, eller hvis man skal sige sådan, hvis jeg har brug for hjælp, hvilket jeg er meget taknemmelig for. Det kan jeg ikke sådan rigtig beskrive med ord, hvilken betydning det har haft. Men det, at jeg, ja, som jo også snakkede om dengang, jeg begyndte at få mange tanker omkring specielt alkohol, ikke også? Den satan. Ja. Men det hjalp mig jo at få snakket med dig. Sådan. Også fordi jeg tænker, at du må også i de... Hvor mange år er det nu, du er clean? Et år? 27. Ja. Jeg tænker også, du har mistet nogen i den periode. Ja. Hvor det... Hvad synes du egentlig, altså... Hvad har været sværest for dig i sådan nogle situationer? Det er sådan lidt, som du også er lidt inde på, at problemet er jo, at forskellen for det, som du gør, også for din farfar og så til din mormor, det er jo, at de to yderpunkter er jo, at så længe du gør det, mens du er påvirket og så videre, så får du ikke bearbejdet følelserne. Så sidder du bare i noget selvmedlidenhed og bla bla bla. Men så længe du gør det sådan, som der sker med din mormor, når du cleaner ædru og så videre, og er nødt til at gå igennem det, så får du også bearbejdet dine sorg, og så kommer du igennem det, og man kan sige, no pain, no gain. Altså, så den smerte, det er igennem smerte, at vi vokser. Så enkelt er det bare. Og det prøver jeg jo også at sige til mig selv, de gange, hvor jeg også har mistet og så videre, og selvfølgelig er det nemt at sidde og sige til andre, men det er straks svært, at man selv skal gøre det. Fordi selvfølgelig gør det ondt at miste. Der er mange ting, der gør ondt i det hele. Men jeg vil da hellere leve livet med både de smerter og glæder og hvad fanden der ellers måtte være i det, frem for at være lukket ned følelsesmæssigt, som vi er, når vi er påvirket. Altså. Som jo ikke bliver til noget liv alligevel, så tramper vi jo bare igennem et eller andet, som ikke er ægte. Så vi er nødt til at forholde os til virkeligheden. Og virkeligheden er, at ja, vi kommer her, og vi skal være her, og vi forsvinder igen. Og sådan er det bare. Jeg er stor fan af virkeligheden. Ja, lige så hårdt det jo selvfølgelig var for mig også, ikke? At miste... Eller det har været hårdt for mig at miste alle dem, jeg har haft kær. Det er jo klart, det har det jo været for alle. Men ja, det har jo bare været noget særligt, det her med, at jeg jo... Ja, det har i hvert fald været, man kan sige, at jeg har været aktiv i... Ja, fra jeg var teenager til jeg var de der 25, ikke? Så det har jo været mange år, hvor jeg har mistet mennesker. Så det der med lige pludselig skulle håndtere følelsen og
det har jo været hårdt, men der har jo også været noget smukt i det, i og med, at der jo har været mennesker, som har hjulpet mig, både dig, men også altså, dem omkring mig derhjemme. Så det har jo også været livsbekræftende, at trods vi er blevet sådan, at livet har valgt, at det skulle slutte for hende, at så har det jo startet noget andet hos os andre på en eller anden måde. Det er det. Ja. Og jeg kan jo godt bruge et endnu bedre eksempel. Ja. Vil du gerne have det? Jamen, fyr den løs. Godt. Eller ja, giv den gas. Fordi en ting er at miste mennesker, som vi jo gør, som er en naturlig del af bla bla bla, alt det hele, ikke? Ja. Men jeg tror på, altså det som jeg synes har været kendetegnet på dig, og det som jeg også ser, hvor du virkelig har rykket dig, det er jo altså, hvis vi spoler tiden tilbage, så har du prøvet at miste før. Det har bare ikke været mennesker, men du mistede jo en drøm for nogle år tilbage, hvor du troede, at dit liv skulle være på en måde, og være professionel fodboldspiller i USA og alt muligt andet godt, og det hele lå klart og tegnet, og din fremtid var lys, bright future, here we come, man. Så slukkede lampetten, så slukkede lyset. Men det, som jeg ser dig gøre i dag, det er jo, at du på en eller anden måde, så har du fået rejst dig. Og på en eller anden måde, så står du med en anden drøm i dag, og med et andet engagement og nogle andre ting i dag. Så sådan er livet jo også bare, at når vi tør gå igennem det, så kommer der noget på den anden side. Så det er det, som jeg synes er noget af det fedeste, som du er i gang med at bevise. Forhåbentlig mest over for dig selv. At der er noget, når vi bliver ved med at kæmpe og ikke giver op. Så ligger der noget på den anden side. Ja, det blev sgu lige... Ja. Fordi at det var bare... Ja, du kender mig jo, det er jo ikke... Det er meget sådan sjældent, at jeg tillader mig selv at få sådan en følelse af stolthed. Eller sådan... taknemmelighed. Jeg kan meget nemt føle taknemmelighed over, hvad andre gør for mig, men jeg er meget svært ved mig selv, og det... Ja, det var... Tak for lige at bekræfte mig i at... I det... Det... Ja. Det var rigtig rart lige at høre dig sige det. Hvis jeg sådan selv tænker de tanker, så kommer der jo med det samme op i mit hoved, at jeg bare er selvfed eller et eller andet. Altså sådan, jeg får med det samme for et event til sådan lidt noget skidt. Det er jo, når vi ser det på sort på hvidt, så er det jo kun mig selv, der kan vælge at tage valget hver dag om, at jeg ikke skulle drikke, eller ikke skal gøre det, jeg har gjort, for at ødelægge mig selv, ikke? Og det er jo også helt sikkert, at det har gjort os tættere. Altså, jeg har aldrig været så tæt på min familie, som jeg er nu. Jeg har aldrig nogensinde kunne snakke. Det ved du jo også. At, du ved, at vi har haft, at i hvert fald tidligere i mit liv, eller i vores liv, har det været problematisk for os at kommunikere, ikke? Men det er jo simpelthen, ja, aldrig været bedre end nu. Man kan jo bare sige, at vi er, hvor vi er i dag, og det går, ja, det er aldrig gået bedre. At jeg lige pludselig kan begynde sådan at snakke lidt om følelser med min far, altså det er jo, ja, det er jo, ja, og også bare altså, se, hvordan han har udviklet sig, og hvordan min mor og søster har udviklet sig, altså, wow, mand. Og så på så kort tid, ikke? Altså, det er alligevel kun 2,5 år, ikke? At der er sket så meget. Det er crazy, mand. Udover, vi kan takke os selv, hver især på skulderen, så vil vi jo også virkelig gerne takke dig.
At jeg altid har kunne få fat på dig, når toilettet brænder. Ja. For det sker jo en gang imellem. En gang imellem. Det gør det. Det er jo, som du selv sagde, af virkeligheden. Det er jo ikke lutter lavkage. Nej. Det kan også være benhårdt og noget rigtig sjask. Jeg trøster mig selv med, at jeg i al den tid, jeg har været clean, aldrig har haft en dårlig dag. Der har været rigtig svære dage. Der har aldrig været en dårlig dag. Dårlige dage, det var, hvor jeg var i overlevelse. Ja, det må du nok have. Ja. Hvis du sådan lige nu, efter alt det, vi har siddet og delt om og snakket om, hvis der var noget, du sådan tænkte, hvis det var dig, der var mig, hvad ville du så gøre? Jeg tror på, at livet sådan, hvis vi holder det meget, meget enkelt, så består livet i bund og grund af 2 ting. Valg og prioriteter. Så det er jo at få dine prioriteter i orden og træffe nogle valg. Og så stå ved de valg, som du træffer. Og den største prioritet i dit liv, grundlaget for alt det her, som du gør nu her, grundlaget for, at du i det hele taget er i live, det er, at du er clean og ædru. Ja. Så når du holder den som første prioritet i dit liv, så kan du have de andre prioriteter stille ordentligt bagefter. Nu prøver jeg også bare sådan at snakke lidt til dem, der ser med, eller der kommer til at se med, men det er jo aldrig nogensinde, altså en ting er at blive clean, men det er jo aldrig, altså fordi jeg stopper med at drikke øl, så får det jo ikke, altså så har det jo ikke løst mine problemer. Nej. Men det gør jo, at jeg har muligheden for, at jeg kan tage fat om de ting, der gør tingene svært. Fordi jeg kan jo tydeligt huske, dengang jeg startede, men jeg skal bare, jeg skal jo bare lige stoppe med coke, og jeg skal bare lige stoppe med hash. Ikke engang alkohol i starten, tænkte jeg, var et problem jo. Nej. Så jeg tænkte, det er jo bare, det er jo stofferne, der er et problem, og jeg vidste også, at ludomanien, det var også helt noget lort, ikke? Og så tænkte jeg, så skulle det hele nok gå jo. Når bare jeg lød af med det, så skulle det hele nok gå, ikke? Men altså, det er jo egentlig faktisk slet ikke det handler om, fordi det er jo først der, så når man selvfølgelig har noget clean time, og kroppen er blevet renset ud, at så er det jo først der, det virkelig bare siger, så mester, nu skal du lige høre, hvad du har flygtet for i alle de år. Ja. Og så er det jo der, det bare kommer med sådan en nærmest følelse som sådan, jeg skulle til at sige kraftknude, det er det jo ikke, men følelse som sådan en knude i maven, ikke? Der bare langsomt vrider sig ind i en, til man bare begynder, eller jeg har i hvert fald gjort, at lige pludselig bare stå og vræle, og ikke ane hverken fugl eller fisk, men det er bare væltet ud af en, ikke? Men det har jo været fuldstændig vanvittigt, hvor meget jeg bare har lært indtil videre. Så det håber jeg jo er noget, jeg kan bruge konstruktivt jo, når jeg engang bliver færdig her til sommer. Hvor jeg også skal ind og holde et kæmpe, eller jeg skal holde et foredrag til et stort arrangement omkring den her rejse. Det bliver godt nok også spændende. Ja. Jeg tænker, at du nok skal med. Jeg skal have en billet. Ja, og jeg lige har givet dig en billet, så du kan komme med ind og se, hvad fanden det er for noget, jeg har rendt rundt og lavet. Hvad er du møver rundt og... Ja. Så nu har du de her dage, der sådan ligesom er her. Ja. Eller uger, 24 uger, eller hvor meget du siger, det er. Ja. Hvad er efter? Jamen planen er jo, at så har jeg så lige den her uges tid, hvor jeg lige skal stå og gøre klar til det her store foredrag. Altså, så håber jeg jo, at jeg forhåbentlig har fået mødt nogle nye mennesker, eller kunne få lavet noget samarbejde, sådan så at jeg kunne få nogle endnu større ting i gang. Jeg har jo rigtig, inden det her projekt, så har jeg jo rigtig haft sparet penge op til at skulle til New Zealand. Ja. Og bruger nu så, lever af de penge, jeg havde sparet op til det. Så jeg tænker helt sikkert, at hvis det er, jeg stadigvæk synes, det er bare pissefedt og det bedste, jeg har gjort for mig selv, så er det der, jeg starter. Det er helt sikkert. Så skal jeg til New Zealand. Og så må vi se, så kunne jeg godt finde på at tage til Australien også. Nej, så drømmen er jo, at lige nu, at jeg også gerne vil ud i verden. Men lige én ting ad gangen. Ja. Men hele
ideen med alt det, jeg laver, det er jo at udvikle mig selv. Og så samtidig med, at det gør noget godt for andre. Det tænker jeg også du selv i dit arbejde, at du ved, at du i hvert fald prøver at hjælpe andre med. Jeg tænker du også, det hjælper også dig selv at vide, ellers at blive klog på mennesker på den måde. Ja. Og hjælpe fuldstændig ligesom i NA og AA, at det er tiltrækning frem for agitation. Ja. Det er sådan, jeg også prøver at køre det. Så det bliver skide godt. Ja. Det er godt. Det er det. Du er midt i det. Det er det. Så, det er en fest. Ja. På sin helt egen måde. Det tror jeg. Det er... Ja. Ja.